glemmer det aldrig nogensinde. Prøv at beskrive det for os. Fordi at det kommer ud fra morgenen af, og allerede sådan 5 minutter over 8, der ligger 50 beskeder i min DM. Det var sindssygt. Fra du vågner. Fra jeg vågner. Da dagen var omme, der ligger der i hvert fald 1000 beskeder i min indbakke. 1000 beskeder. Altså, jeg lyver ikke. Ej, jeg får kuldegysninger. Jeg lyver ikke. Jeg nåede at svare på 1000 DM's, før at trykket var lettet. Så meget kærlighed. Ja. Og sådan følelsen af ikke at være alene, og nogen, der følte, at det var rart, at de vidste, at de ikke var alene, men også, at jeg skulle føle, at jeg ikke var alene. Det var ægte det, der var med til, at jeg kunne vende noget til noget glædeligt igen, og være nogenlunde normalt fungerende. Ej, hvor er det rørende. Hvor er det fantastisk. Det er ægte fantastisk oplevelse. Altså helt vildt.